Halløj, og velkommen til. I dag der spiller vi Creative, fordi jeg godt kan lide Creative. Kæmpe god grund, ja. Men jeg prøver mange Difference, jeg tænker, at jeg prøver noget andet. Så det er sådan et map, det hedder, ja, hvad sådan hed det? Det var en eller anden Featured Creations. Et eller andet med, jeg kan slet ikke huske, hvad det hedder. Det startede to år, så startede de begge to med M. Jeg har glemt, hvad det hedder. Det er selvfølgelig uheldigt. Men det er sådan noget med, hvor der er fire dele. Så der er noget parkour, og noget af det der speedrun-tingling med de der speedpads. Og så er der noget trivia, og hvad så var det sidst? Dropper. Og det var faktisk meget godt map. Der var lidt bugs, det kommer I til at se undervejs. Med for eksempel dropper, at der var et enkelt level, hvor man ikke døde af fall damage. Og så kunne man så klare den nemt på den måde og sådan ting. I får det at se i videoen. Men det var faktisk meget godt map, trods at der var et par bugs i det. Altså selve konceptet, det med at man skal klare flere ting, det kan jeg meget godt lide. Så I får nogle clips af det her, men inden I får de clips, det er ikke en i logger, det er en i itemshoppen. Koden kønne. Det kan være, at I lige skal have fish sticks, så kan man tilbage igen efter lang tid. Man får en ny style. Den kan man lige se der med VR-briller. Den giver ingen mening, den style overhovedet, men jeg er kæmpe fan. Nå, lad os komme til videoen. Mixed Madness. Difficulty Medium. Det vil sige, så er graden sådan mellem. Og det er sådan en blanding. Der er fire forskellige ting i det her map, åbenbart. Der er både noget parkour, og så noget med de der speed pads, som jeg er rigtig, rigtig dårlig til. Så noget med dropper, og noget med trivia. Og jeg skal klare dem alle sammen for at vinde mappet. Så det er lidt spændende, hvordan det kommer til at foregå. Mixed Madness. Okay, vi prøver at starte. Og så må vi se, hvad det ender med. Okay, så efter hver level, der får man en bouncer. Og så skal man... Jeg ser dem. Hvad står der? I rummet modsatte det her. Så jeg går ud fra, det er derovre. Ah. Fancy, fancy. Okay. Så er det det. Der er fire. Og hvad starter jeg med? Der er noget speed. Fordi det, jeg hader mest, så jeg gerne have den overstået. Eller... Ja, vi prøver den her først. Hey, what? Nej, hvad er det? Har jeg snydt mappet? Det løber, men jeg er slet ikke hurtigt nok til det her. Wait, what? Okay. Så skal jeg så bruge den midt? What? Gør noget. Jeg tror, jeg gør et eller andet markert, da jeg ved ikke lige, hvad jeg lavede. Okay, perfekt. Okay, så jeg skal... Sådan her, og så... Og så skal jeg løbe fra en eller anden barriere, der kommer efter mig. Går ud fra. Eller hvad? Jeg kan ikke se nogen. Nå, okay, det går det ikke den her gang. Det går det bare andre gange. What? Var der ikke noget før? Medkit, det er bare infinite igen. Okay. Og... Vi prøver bare igen. Fuck, jeg fik ikke den der. Nå, det kan være, det er den. Ah, wait a minute. Nej. Okay, den aktiverer det ikke. Så ved jeg det sgu ikke. Hvad det er, der sker. Jo, der kommer den. Der kommer den. Ja, oh shit. Men den skader jeg kun. Nej, hvad? Kan jeg ikke bare lade den løbe foran mig? Jo. Okay. Er der en mønt den her gang? Der ramte mig. Og løb. Åh, shit, den er lige røven efter mig. Lige røven på mig hedder det. Og... Ja. Okay, skal man så... Nå, what? Den får... Okay, det var jeg ikke klar på, at den så... Fortsat. Fuck. Nej, wait what? Lav den der igen. Ja. Ved I hvad, jeg løber bare bag den. Det tror jeg, det er meget med mig. For helvede. Warm protection, eller hvad fanden skete der der? Nå, fint med mig. Okay, den tager bare sin egen lille rute der. Det er helt fint. Jeg løber lige stille bagved. Det er faktisk meget mig. I like it. Ja, okay. Ja, det er altså sådan noget, at det kommer ikke til at klare normalt. Så det er faktisk fint nok, at den lige bugger. Det er helt fint med mig. Oh shit. Okay, der var ikke den her dengang. Okay. Slide. Fuck. Jeg skal lige finde en rute imellem her. YouTube. Fuck. Kan jeg det der? Nej, jeg kan ikke. Okay. Sådan der. Herovre. Ja. Nej. Hvad laver den? Hvorfor hopper den tilbage der? Det er jo ikke meningen, den skal det. Kan lade mig ramme ind i den her gang. Nej, nu gør den det der igen. Hvorfor den skubber mig sådan tilbage? Kan ikke bare blive bevægen? Det kan man lumme det.
laver den her måske. Ja. Den fortsætter, og der kommer et eller andet her. Ja. Nej, ist for... Oh my god, det er selvfølgelig også uheldigt. Det kan være, jeg skal hoppe på det der for at få lidt mere fart. Ja. Og her. Og ikke forsvind den her gang, is. Don't do it. Okay, så er der faktisk en timer på alligevel, kan man sige, for man skal fandme være præcis. Ja, nu burde den altså være der, altså ved jeg sgu ikke hvad. Altså, er det jo umuligt, det der? Jeg fik den der. Jeg ved ikke, hvordan jeg... Jo, det kan godt være, at jeg fik gjort det på den der måde, at man så lige har lidt ekstra. I don't know. Har jeg klaret? Jeg har fået en bounce pad her. Okay, så er jeg færdig med speed. Dejligt. Jeg udnyttede nok lidt boxy mappet. Men... Det er lige meget. Så jeg lægger den... Au! Lægger den her, og så bruger jeg lige medkit. Det kan jeg lige meget. Okay. Det var den, der overstod. Skal vi så... Jeg er lige til trivia, den så tager jeg. Okay. Hvornår var Fortnite released? Jeg er ret sikker på, at det var i... Oh my god, hvornår var det nu, det var? Battle Royale, det var i september, men Fortnite, det er jo også det andet. Juni? Nej. Så er det jul. Jeg tror ikke, det er august. Jeg tror, det er juli, så. Jeg er også sikker på, at det var der en måned ind, eller to inden, eller sådan noget. Jeg tror, det er den her, så. Ja, okay. Okay, hvornår var det første køretøj introduceret? Det var jo shopping cart i sæson 4. Ja. Okay. Det var det første våben, der blev voltet. Jeg er ret sikker på, at der er sådan en Sabaton her. Den lige var der en time eller sådan noget. First ever tier 100 skin. Det var The Reaper, fordi man tror, det var Black Knight. Men jeg spillede ikke i sæson 2. Men jeg er ret sikker på, at der kun var 70 tiers eller 75 tiers eller sådan noget i sæson 2. Så det må være den her. Okay. Hvilket point of interest, eller sådan et sted, hvad kan man kalde det på dansk? Point of interest. Altså, så spiller jeg bare sådan et sted på mappet med et navn. Var addet i sæson 7. Vi er i sæson 9 nu. Sæson 7, hvor fint var det? Det sæson, det var den der med junglen, vulkanen og det hele. Sæson 7, det var der, hvor det var sne. Det må være happy. Ikke også? Jo, shift har altid været, tror jeg. Ej, ikke altid. Hun har været længe. Og Paradise, det er længere tilbage. Okay. Er der ikke nogen spawn paddle eller noget sådan noget? Nej, okay. Creative mode added. For helvede. Ja, det er jo et godt spørgsmål. December. Godt gættet. Er en mønt. Okay, jeg er ikke færdig nu, eller hvad? Nej. Det første skin, man nogensinde kunne købe. Renegade Raider? Det man kan kalde, man kunne købe det. Fordi man... Jo, man skulle ikke købe det, men man skulle også unlock det. Det var Renegade Raider, okay. Shadowstones. Shit. Det man have noget håb, det ikke? Nej, godt. Jeg ved ikke, hvorfor jeg prøver at teste, for den grund til det. Shadowstones. Så var det. Det var der med alt det der Halloween-værk, zombier. Var det 5 eller 6? Ja, det burde jeg jo vide. Jeg tror, det er... Ja, der kom i sæson 5. Hvad for sæson var det? Jeg sad fast. Og sådan der. Sæson 6, det var det der... Var det ikke Halloween-tinglingen? Og sæson 5, hvad var det? Det der med rifts og alt muligt. Jeg prøver den her. Jo, det var den her. Okay, godt nok. Huiha! Den første item, der får sin egen trailer. Det er sikkert Boogie Bomb, men jeg har ingen idé. Fordi de går for på at lave en video med nogle folk, der danser rundt med en Boogie Bomb. Ellers sidder jeg tror ikke, det er Lawrence Pass. Jeg tror, det er en af de to. Det kan også være en busk. Jeg gætter, jeg har ingen idé. Ja, det var ikke det. Så tror jeg, det er busken. Jeg tror ikke, det er lavet en med Lawrence Pass. Det tror jeg ikke. Det er løgn. Starter helt tilbage igen. Oh my god. Vi ses om lidt. Vi er tilbage. Jeg tror, det er en busk, så jeg tror ikke, det er en launch pad. Ja, det var en busk, okay. Yes. Den første free emote. Uh,
Nu er jeg way... Nej, vent lidt. Jeg tror, det er Ride the Pony, faktisk. Fordi jeg ved, at Thundercard har den der. Men jeg tror ikke, han har Wave. For jeg går ud fra, at den der den, måske Battle Passet. Jeg prøver den. Please. Nej. Der, jeg tror ikke, er det en, er den en emote, der hedder? Er der en emote, der hedder LOL? Hvad er det for en emote? Vi er tilbage. Så må det være den her. Som jeg igen ikke vil være. Men yes. Var det den sidste? Please. Ja, tak. Okay. Okay. Altså, det var ikke, for det var svært, men det var træls det med, at der ikke var nogen spawn pass overhovedet. Så hver gang, man skulle til at løbe hele vejen igen. Det er lidt irriterende. Udover det, så var det ikke så galt. Men jeg kunne de fleste. Skal vi slutte med dropper, måske? Ja, vi prøver parkour. Det er sådan noget death run. Det er nok det, jeg laver mest, så det burde jeg kunne finde ud af. Det er, nu siger jeg burde. Jeg lover ingenting, men... Oh my god, please, jeg ikke fejler det her alt for meget. Stille og roligt start. Så her er checkpoints. Det kunne også godt være ved de der spørgsmål. Ikke ved hver spørgsmål, men måske bare lige sådan... Hver femte eller sådan noget, som jeg skal tage op hele banen igen. Impulse. Om man skal... Nej, infinite. Ui. Okay, det var egentlig ret nemt så. Nå, nå, okay. Badam, badam. Ja, jeg mister min medkits også. Åh. Flere impulses. Og hvor skal han her? Derovre, okay. Badam. Og der. Det vil sige, at jeg skal gøre sådan her. Ja, okay. Og... Er noget? Hvad skal her? Det kan være... Nå, I see. Jeg skal sikkert herop. Og så skal jeg igen vinduet. Jeg er rigtig dårlig til, men man kan godt gøre det. Sådan der. Ja. I'm so smart. Okay. Og her skal vi så lige... Badum. Ja. Nej, det er løgn, man skulle bruge dækket. Okay, så jeg må ikke røre jorden overhovedet gået her, så jeg skal hoppe på alle de ting her. Så det vil sige dæk igen. Badam. Sådan. Så skal jeg sikkert også hele vejen herover. Hele vejen, der er ikke langt. Jeg skal lande på dækkene. Nu må jeg pludselig ikke røre den. Oh my god. Ikke fordi det er svært at koble op igen, men det var irriterende. Nu må jeg pludselig heller ikke røre nogen kasser. Hvad fanden er det for noget? Så må jeg heller ikke røre dernede nu. Jamen, det er virkelig random, det her parkour her. Nu må jeg godt røre det. Ej, men altså, hvad fanden er det her for noget? Det er så mærkeligt. Nu skal jeg sikkert hoppe og lande på dækken og så herop. Står jeg her også nu? Nej. Checkpoint, okay. Oh my god. Og over her til en mønt. Og... Hvad var det der? Hey, what? Skal jeg så hernede? Nej, jeg skal sikkert nedad der, okay. Ja. Vent på den her. Og... Ja, kast mig, man godt røre, okay. Jeg har ingen idé, hvad man må røre, hvad man ikke må røre. Så vi prøver bare lidt. Man skal bare hoppe direkte dernede. Jo, det kunne man godt, okay. Der var vi direkte her. Ja, meget bedre. Ja, og så skal jeg sikkert ud her og ned på checkpointet. Okay, så skal jeg op på træer. Læg træer, buske. Kan jeg hoppe på dem her? Det kan jeg vel godt. Hallo, kan man ikke? Jo, godt nok. Jeg skal også lige til. Okay, skal jeg, kan man lande op på dem her? Det kan man godt, okay. Nej, man skal vælge præcis deroppe. Hold da op. Det jeg kommer til at tilte mig på et eller andet tidspunkt, kan jeg godt mærke. Fordi det er så tilfældigt, om man er på dem eller ej. Oh my god. Så nu er jeg heroppe. Jeg er videre derovre. For helvede. Nej. Det er de her... Oh my god. Det er de der lange hop, når man så skal lande på sådan en lille bitte top af træ. Det er ikke nemt. Jeg har stadig ikke fundet ud af, hvor langt man kan gå ud. Det går, jeg burde finde ud. Ja, finde ud af det. Ja. Ej, du er nok ikke. Nej, jeg kommer til at gå for langt tilbage. Så kan jeg vel hoppe herfra der selv. Så skal jeg ikke se hoppe på træerne.
Perfectomundo, siger jeg, og så skal jeg herop. For helvede. Åh, oh, shit. Nej, du er det. Sådan det er. Nu er vi på hækken igen. Og den her vej. Okay. Koncentration. Ja. Og herop. Det er løgn. Det er løgn. Vent, hvad for? Så nu er vi her igen. Hvad gør jeg forkert før? Okay. Ja. Checkpoint, please. Checkpoint, hvis jeg dør her. Nå, piha. Okay, ikke flere trappehop. Træhop. Jeg gider ikke hoppe på træ. Det er hop herud. Det tror jeg skal. Ud fra man dør på jorden. Og så over i et træ, som sikkert også er træls at lande i. Nej. Herfra, så skal jeg herover. Det er ikke træer det her. Det er meget, meget bedre. For helvede. Jeg må godt stå. Ned på burgeren. Og checkpoint. Så skal jeg bare hoppe på flere burger. Ja. Herover. Eller hvad? Ja, okay. Og der er et impuls. Skal jeg ramme præcis med en impuls det sidste? For helvede. Det er mindst ikke så svært det her. Så det er altså noget. Skal jeg herover. Få fat i impulsen her, og så skal derop i. Shit. First try. Puh. Jeg kan godt se, hvor fejl det der mange gange. Så det er godt, at jeg lige tog den first try. Okay. Det var... Hvilken del? Det var parkour-delen, ja. Jeg kan huske, hvad det hed. Så mange er dropperen. Kan jeg lige få det her boost væk? Kan jeg få boosten væk? Hvad er busken til? Nå, så jeg kan have den i hånden. Nå. Altså, nu lader mig lige dø, fordi jeg gider ikke have det her på. Det føler jeg ikke er fair. Bounce pad dannet. Okay, det burde jeg også have med at gøre. Ja. Nice. Der er en mønt, jeg lige skal have. For helvede. Skal jeg have den mønt, tror vi? Det skal jeg jo nok. Jeg må jo heldig dø. For helvede. Jamen altså. Jeg skal have mønten. Til coin. Sådan der. Ja. Jeg kan se, hvor god jeg er. Og så skal vi den her vej. Fuck. Okay, jeg er lige klar. Jeg har fået busken, så jeg kan undgå det der. Fuck. Så skal jeg ind igen. Se, det er lidt svært det her, faktisk. Hvad skete der ude da? Gør sådan her. Det. Undgå den der dumme kant. Det var tæt på. Man døde her egentlig. 34. Ja, okay. Oh my god, den dumme kant der. Hvorfor? Jeg forrammer altid den til det her, Anna. Nej, jeg skulle huske hoppe også. Hey, kæmpe heks. Jeg kan stadig ikke. Ja. Den synes jeg... Ej, jeg ramte den nok ikke. Men det var fandme tæt på. Jeg tror ikke, det er meningen, man skal gøre sådan. Men... Så må han jo bare sætte mindre liv på, kan man sige. Nu gør vi sådan. Så er der noget regnbue nu. Oj, ja, okay, det lyser det her. Det er nok der, jeg burde tage... Ej, det går i et øjne der. Er det egentlig en dansker, der lavede det her, mand? Mikkel RH. Jamen, hedder Mikkel andre steder i verden. Det kan man nok godt, men er det sådan andre steder, hvor det er et normalt navn? I don't know. Ja, okay, det var egentlig meget nemt. Altså, nej, okay, jeg kunne lige se udgangen. Ja. Okay. Ish. Så er der mere regnbue, ligner det. Okay, det er den klassiske, den her. Og hvor er bounce paddet? Er det launch pad? Okay. Jeg kan se den her nede. Man kan komme hele vejen ind til den.
Det var nok ikke vejen frem, det der. Jo! Igen. Så det kan lave det her map ordentligt. Jeg synes, man nemt overlever alt muligt, man ikke burde overleve. Og det var den sidste. Altså så skulle man måske have prøvet lidt mere. Det er jo ikke min skyld, at han lige tjusker lidt mapmakeren her. Det er faktisk helt fint tilfreds med. Okay, skal jeg bare sætte dem på dem her, gå ud fra. Og herover. Fuck. Herop igen. Der. Og den sidste. Yeet. Og okay, what? Det hakker på det med, what? Okay. Og den sidste. Jeg tror, jeg er done. Og så er der bare et muligt legetøj her. Det kan jeg så godt lide. Okay, what? De har faktisk to. Okay. Hvis de kommer tilbage i spillet, så er de også 2000 HP, eller hvad? Det er fandme meget. Okay. Tjong. Bum. Nå, men ja. Det var et godt map. Udover de der små fejl. Men sådan er det jo. Jeg vil ikke kunne lave map, der er bedre selv, så jeg skal ikke brokke mig overhovedet. Jeg kan godt lide det. Jeg kan godt lide det med, at der er nogle forskellige ting. Det er et fedt koncept. I like it a lot. Men hvis I vil se mere af det her i fremtiden, eller I bare godt kunne lide den her video, så abonner gerne og smid videoen en like. Og så ses vi bare næste gang. Hej hej!